bestemte integral, og vi kigger på en funktion f af x, der er større end eller lige med 0 i et interval fra a til b. Og vi kan prøve at skitsere den. X og y. Og vi har en eller anden funktion her f. Og lad os sige, at vi har vores a liggende der, og vi har vores b liggende her. Så vil vi kigge på det, vi kalder for egenfunktionen. Arealfunktionen, den kalder vi for a, og den vil være givet ved arealet under vores graf. Og lad os kigge på, at det areal vil selvfølgelig afhænge for vores meget, hvor stort det er. Vi vælger et x her, og så kigger vi på det areal, der ligger i det interval her fra a til x. Så den areal vil afhænge af vores x. Så det er altså det, der er skraveret her på figuren. Vores areal vil afhænge af vores x, så det vil blive større eller mindre, hvis vi flytter det hen til x, til a. Ja, så vil vi få et areal af en lille a, som er lige med 0, fordi når det flytter hen, så skrumper arealet ind til ingenting. Sætter vi x lige med b, så har vi arealet som funktion af b. Det vil så være hele arealet under vores graf og over vores x-akse i det interval, vi må kigge på, så det kalder vi bare for store A. Jeg vil nu kigge på og vise, at vi har en sætning, der siger, at A af x er en stamfunktion. Er en stamfunktion til lille a. Og det vil jeg gerne vise. Og det bruger vi 3-3-3-1 til. Vi kigger på vores funktion x og y, og vi antager, at vores f er voksen. Man kan selvfølgelig også vise det for en funktion, der er afsat. Vi kigger på en, som udelukkende er voksen i vores interval fra a. Her har vi vores x, og det areal, vi har her, det er jo så a af x. Så giver vi x en tilvækst, x plus h. Så det her stykke er efter h, og så får vi et areal her, som nu er delta a. Det er vores tilvæksten i vores areal. Det areal, og tilvæksten skal vi også lige sige på her, tilvæksten, den skal også være positiv. Positiv. Så hvis vi nu kigger på vores funktionstilvækst i første trin, så kigger vi på delta a, som er lige med a af x plus h minus a af x. Og så kigger vi på delta x, som er lige med den første, x plus h, minus x. Og det er jo bare pluspartiet, når vi hæver den, så går x ud, men den så får vi selvfølgelig bare på, ligesom vi plejer, når vi laver sådan noget her. Så skal vi have kigget på sekanthældningen i alle trin. Og sekanthældningen, det er jo delta a. Og den skal vi lige have kigget lidt på først, når vi gør den lige herinde, delta a. Det areal, vi har herinde, lad os kigge lidt på det, fordi det areal er lidt svært at finde, fordi vi har en krum kurve her, men vi kan finde et, som er lidt tæt på, og som lige er lidt mindre, nemlig det areal her, der er indikeret med det grønne. Og det er jo bare et rektangel, så det er jo bare højde gange bredde. Og det der står, tallene der står herude, som er vores højde af vores kasse her, jamen det er jo bare f af x. Så her står der altså f af x. Så det areal, vi søger delta a, det må være større end
x, som er vores højde, gange med vores bredde, som var h. Men deraf vi søger, det kan vi også lukke ind i anden areal, som er givet her med rødt. Og det har samme bredde, men højden, det er jo selvfølgelig f, hvor vi sætter x plus h ind i funktionen. Så det her, det er altså f af x plus h. Så hvis vi skal kigge på den, så må vores areal, delta a, det må så være mindre end eller lige med f af x plus h, og så gange med h. Nu kommer vi så faktisk først nu til en ny trin, fordi det vi gør nu, når vi ved, at h er positiv, en positiv tilvækst, vi har givet den, så må vi dividere med h på begge sider af vores ulighedstegn, uden at vende dem. Så vi har altså et f af x, når vi dividerer med h, så forsvinder det her. Så skal vi selvfølgelig også dividere her med h, så står sådan der. Samme gør vi på det her ulighedstegn, og her forsvinder h så også. Så det står altså sådan der nu. Det betyder, at vores sekant hældning her, som vi har stået i midten, den er lukket inde imellem f af x og f af x plus h. Og det vi så skal gøre i tredje trin, det er, at vi skal lade h gå imod 0. Så finder vi jo, kan man sige, tangenthældningen eller den afledning. Og hvis vi gør det, så kan vi jo se, at f af x, den ændrer sig jo ikke, fordi den indeholder ikke noget med h. Den her, der hvis vi lader h gå imod 0, jamen, så vil den gå imod h. Det var forkert, den går. Selvfølgelig ingen sted, det bliver bare ved med at være f af x, og den her over, den bliver også til f af x. Så det vil sige, at vores sekanthældning bliver klemt ind imellem f af x og f af x. Og derfor må vores tangenthældning, altså a mærke af x, den må jo så være lige med f af x. Så det vil sige, a mærke af x må være lige med f af x. Og det er jo lige præcis det, det vil sige, at a er en stamfunktion. Så det er altså en stamfunktion. Det kan vi så bruge nu. Fordi nu kan vi bruge det til at finde areal under nogle grafer. Ved at finde en stamfunktion, så kan vi finde areal under en graf. Men lad os lige prøve at kigge på, hvordan vi gør det. Vi skal lige indføre nogle betegnelser. Men måske skulle jeg prøve lige at cutte den her.